Lige efter årsskiftet 2025, der blev jeg syg. Jeg blev faktisk så syg, så jeg den 14. januar mistede min stemme. Og det er nu en måned siden. Jeg har cirka 90% nu af min stemme, så nu kan jeg begynde at lave videoer igen. Da jeg lå og var syg, så lå jeg jo og prøvede at få idéer til eventuelt kommende film. Og så var det, jeg fik ideen til at lave noget, som man ikke så ofte ser. Og det er jo det her med, i stedet for bare at, når du hopper på YouTube og ser, at der er kommet en ny film for os, hvad så med at lave en film, der fortæller om en film, der kommer. Det vil sige, du får lov til at kigge ind i fremtiden. Og det er det, som den her film den handler om. For et par år siden, der lavede vi en film, der hedder Bushcraft Auger, som er det her kunsten at dyvle træ sammen. Og den var ret populær, ikke bare hos jer her i Danmark, men også internationalt var der faktisk ret mange, som der kommenterede og som gerne ville lære mere, eller måske få nogle flere fif, eller i det mindste have oversat filmen til engelsk, sådan så de kunne forstå, hvad det var, jeg sagde. Og det har længe været mit ønske at lave en ny film, og det er så det, som egentlig er udgangspunktet for denne her film, jeg vil lave. Så helt kort sagt, så er min plan at bygge en båd, som jeg dyvler sammen. Det er noget, jeg har gjort før. Jeg har deltaget i mange, mange år. Jeg tror, jeg startede jeg tror, det var i midt-80'erne, slut-80'erne, der startede jeg med at deltage med min klan på det, der hedder Mølleåsejladsen, som er en sejlads på cirka 10 km, hvor man bygger sin båd den ene dag, og så sejler man de omkring 10 km. Mange overlever ikke og går til grunde, og dem, der bygger gode både, jamen de kommer i mål. Jeg lavede jo tidligere denne her film, der hedder Ganløse Ede-filmen, hvor at jeg blandt andet fortæller, hvordan Mølleåen, som vi jo så sejlede på som spejdere, den udspringer faktisk nord for Ganløse Ede, og bliver så til denne her store ås, som man kan sejle på. Men det, der så kunne være sjovt, synes jeg, i denne her kommende video, det er at ploppe min båd i den anden å, eller den å, som så starter, der går den anden vej mod Roskilde Fjord. Den hedder Græse Å. Og på det her stadie her, der aner jeg intet, om det overhovedet kan lade sig gøre, hvor langt jeg kan sejle på Græse Å, men det er i hvert fald min plan. For lige nu, så virker det som om, at åen, i hvert fald på nogle steder, er så bred, så det kan lade sig gøre. Den går også igennem nogle søer, så der vil det kunne lade sig gøre. Så umiddelbart, så sejler jeg altså af Græse Å hele vejen ud til Roskilde Fjord. Når så jeg kommer ud til Roskilde Fjord, så drejer jeg sydpå, og der er det nok en god idé at være langs med søbredden, ned til den ø, der hedder Ringøen. Der har jeg noget historie, jeg gerne vil fortælle omkring den. Og så skal jeg videre sydpå ned til Eleore. Der er jo også lidt sjov historie omkring den. Og så skal jeg hele vejen over på den anden side af Roskilde Fjord, kan man vel kalde det. Der starter Kornerup Å. Og Kornerup Å, den går faktisk direkte ned til Ledreborg Slot. Så man kan faktisk sejle hele vejen ned til Ledreborg Slot der. Og det er som en plan, det har jeg faktisk allerede aftalt med Christian fra Danish Outdoor Festival, at jeg får lov til at lægge til der med min båd, fortøjer den, på det stykke, hvor, at hvis du kigger på et kort, at Ledreborg Slot, tror jeg det er, har rettet åen op, så den er flot og lige, og meget lidt naturskøn. Men ikke desto mindre, så giver det mulighed for, at man kan tøjre sin båd der. Og det er så der, at jeg har tænkt mig at slå lejr på Danish Outdoor Festival. Så kort sagt, bygge en båd, sejle til Danish Outdoor Festival, og der vil jo selvfølgelig være nogle oplevelser undervejs. Men det, der er den store udfordring selvfølgelig, det er jo, at det er fra nu, at jeg begynder at skal samle grene, eller kæppe, eller hvad vi nu kalder det, til spanter og så videre, når jeg nu skal til at bygge båden. Jeg har en præsending, men det er jo koldt. Og når vi nu kommer hen til, at jeg skal til at sejle i slutningen af marts eller i starten af april, hvad der nu kommer til at passe bedst, jamen så er vandet jo så koldt, så jeg skal jo have indregnet noget sikkerhed, hvis det nu er, jeg falder i vandet. Selvfølgelig skal jeg jo have redningsvest på, og måske endda også en våddragt, for at være sikker, fordi jeg er altså trods alt nået en alder, hvor jeg skal lade være med at tro, at jeg kan det, jeg gjorde, da jeg var i 20'erne. Måske skal jeg i gang med at gå til noget svømning nu her de næste par måneder, bare for lige at få trænet mine muskler op til igen at kunne klare, i hvert fald at kunne svømme 10 meter ind til søbredden. Men måske er det også en rigtig god idé lige at have en backup-person med inde på bredden, når det er, jeg nu
plads grund derude i vandet, hvis der nu går noget galt. Man skal jo helst ikke sætte sit liv over styr. Men det er planen. Jeg synes, det kunne være skideskægt at fortælle jer om den her plan. Og så kan I jo så se, når nu at videoerne kommer, hvor meget af det her, der rent faktisk er blevet til noget. Men det er i hvert fald planen. Og så må vi jo så se, hvordan det går. Jeg synes, det er et totalt fedt projekt. Og igen, det er jo noget, som andre ikke har gjort før. Og det er jo sådan noget, der tænder mig fuldstændig vildt. Fordi jeg hader mainstream. Fortæl mig, hvad I synes om planen. Skriv det ned i kommentarfeltet. Jeg elsker jeres kommentarer. Så endelig fyr løs. Og så håber jeg ikke, min stemme den har været alt for træls at lytte til. Ja, det var jo bare det. Jeg er glad for at kunne være tilbage igen. Så nu skal der fandme laves videoer og produkttests og ud i naturen. Og hej hej.